Velkommen til Mælkebøttemarken. Goddag og velkommen til Mælkebøttemarken. I dag har vi nemlig besøg af verdens tørstigste mand, og han drikker uafbrudt. Måske skulle de spørge ham, hvorfor han gør det. Undskyld herre, men jeg kender ikke dit navn. Hvad hedder du egentlig? Det ser ud til, at han ikke svarer på det. Hvorfor drikker du uafbrudt? Det virker ikke som om, at han har nogen kontakt til omverdenen. Ja, som jeg kan se lige nu, så er det, at han drikker noget saft, som vi har givet ham. Ja, og det han siger, det er, at han har fejlet noget med halsen, og den er sådan opsvulmet til sådan en stor frølignende ting. Det er jo derfor, han drikker så meget. Ja, nemlig. Vi skal nu videre. Vi skal nu videre til vejr. Og det står vores ingeniør nemlig for, fordi at vores vejrudsigtmand, han er nemlig blevet syg. Eller, skulle jeg sige, hende. Det er faktisk en kvinde. Er du med, mand? Jeg er skide tørstig. Videre til dig. Velkommen til Sådan er vejret, hvor vi skal snakke om vejret. Sjovt nok. Og i dag har jeg fået købt i sidste uge. Det skal vi ikke snart så meget om, men det er sådan en lille kort indslag, at jeg fik købt sådan en vejrlyd Mega 40.000 eller sådan noget. Hed den vist. Som laver en masse baggrundslyd til det vejr, vi nu får. Ja, den er lidt stedig på lidt senere. Ja, men lad os komme i gang med at få set på noget vejr. Vi starter med mandag. Der bliver en masse kulde. Ja, den er også lidt forsinket nogle gange. Det er noget lort. Selvom jeg har brugt 55.000 på det. Ja, der bliver det noget lort. Man kan ikke stole på noget længere, men hvor går vi fra? Det var mandag. Skide maskinmanden er bagud hele tiden. Men nu skal I høre. Vi var ved mandag. Og der kommer sne. Fordi at, det er en lidt mærkelig maskine, som kom fra, men vi var ved mandag. Og der kommer noget sne. Ja, og vi har mandag. Og der kommer sne. Og der kommer en masse kulde. Kulde. Ja, det var kulde. Og jeg kan fortælle, nu synes jeg, vi er lidt træt af mandag. Men jeg kan jo fortælle jer resten af mandag. Det er mest kulde og sne, der kommer. Uafbrudt, tak for det. Farvel. Ja, og velkommen tilbage til studiet. Vi har nu stadig vores ven på besøg, og han er tilsyneladende ved at dø, fordi han ikke har fået vand i 2 minutter. Jeg har næsten begyndt at kalde ham fiskemennesket, fordi det er næsten som han er gælder. Jeg ved ikke. Ja, nemlig. Vores kameramand har fødselsdag i dag, så han har taget sådan nogle dejlige saltstænger med. Han har haft sådan nogle dejlige saltstænger med. Jeg synes, du skulle prøve at tænke saltstænger. Det smager rigtig godt. Okay, så bruger du din vilje. 2 sekunder. Her har vi noget vand. Det var sgu dejligt. Kan du tale nu? Ja, han kan så stadig ikke tale. Vi skal nu videre til et lille musikindslag, som vores vært står for ude på gaden og spørger om, hvad de unge bedst kan lide egentlig. Videre til dig, Arne. Mit navn er Karl, og vi er taget ud på Christiania for at spørge de unge, hvad de bedst kan lide inden for musikgenre, og derfor har jeg taget en stor kæmpe jukebox eller CD-afspiller, eller hvad man nu lyster at kalde sådan en dimselydyt, med en masse musikgenre fra alle verdens hjørner. Og jeg er gået over til en af de unge her på Christiania, og han hedder Per, og han er 32 år.
Per, nu skal du høre. Hvad for noget musik kan du lide? Kan du lide jazz, eller kan du lide country, eller blues, eller rock and roll, baby, eller hvad fanden kan du lide? Altså, det kan man ikke sige. Hard Rock Café, det er en café, ikke? Jeg kan fandme ikke høre, hvad du siger. Altså, det lyder lidt dødt. Okay. Du har fandme en dårlig musiksmag, men nu skal du høre, Per. På grund af, hvad fanden sidder du og laver? Fred for satan. Nu tror jeg ikke, jeg gider være ved dig mere, fordi du sidder og skider. Jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Nu går jeg over nu. Forsvind med dig, mand. Og nu er jeg sagt ud med at komme over på Tina på 52. Ej, men der er gamle kending. Og Tina, går du ikke rundt og bliver kaldt en heks? Jo, lidt. Ja, så må du næsten være til jazz, ikke? Hvad så er det mest dig, hva'? Altså, jeg er mest sådan noget mytedagtigt noget sang der. Ej, nu kan jeg fandme være nok med det der death metal, mand. Nu går jeg igen. Godt, nu nærmer jeg mig. Jeg har røget lidt for mange cigaretter, eller hvad man kalder sådan noget. Jo, det havde det vist cigaretter eller sådan noget. Men nu er jeg kommet over til Søren. Hej Søren, det kan jeg se på det navnskilt, der står på dig, fordi du arbejder i Kvickly. Jeg står inde i Kvickly, forstår I? Det gør jeg nemlig. Søren, hvad hører du på? Nokia. Hvad fanden, det kan man sgu da ikke høre på. Min telefon ringer lidt. Ja. Det gider fandme ikke at vente på det. Ja, nej. Ja, så nu skrider jeg. Ja, nu går jeg. Nu er jeg kommet hen til en anden. Hvad fanden hedder du? Jeg hedder... Jeg skal ikke huske. Nu er der fandme ikke tid til mere. Hvad kan du bedst lide? Vi har kun haft death metal og Nokia i dag. Jeg kan lide opera. Hvorfor fanden er der ikke nogen, der kan lide jazz? Hvad? Fordi det er sådan noget gammeldags. Gammeldags? Hvad er klassisk musik så? Opera, mand. Holdning, mand. Det skulle være for unge, det her. Hvad fanden sker der? Ja. Og velkommen til studiet igen. Vi har nu fået vores gamle vært tilbage igen, som der har været på pension i 60 år. Ja, og han er så kommet tilbage. Hej med dig. Hej. Du virker som en frisk ung mand. Jeg løber hele dagen. Ja. Hvad har du taget? Hvad har du taget? Jeg har taget stoffer, hash, heroin, alt det der. Alle de gode sager. Er du ikke lidt for gammel til det? Nej, det er sgu ikke 80 år, mand. Da den bedste tid var ens liv. Nej, eller ja, det kan man godt sige. For satan, jeg skal skyde 2 sekunder. Ja. Ja, vi har så lidt inde i studiet. Det Ja, har vi ikke fået før. Nu er jeg tilbage nu. Jeg er lynhurtig. Det blev hurtigt det her. Ja. Undskyld mig lidt, men er det ikke noget med, at Ja. hvis man er Ja. over 70, så at hvis man puster på en, så er man næsten mumificeret. Jo, det er helt korrekt. Så hvis jeg jeg er helt mumificeret. Prøv at mærke min hud. Det er rene leder, mand. Så det vil sige, at hvis jeg puster på dig, Ja. så vil... Så er jeg bliver det rene støvkridt, du mand. Du kunne bruge mig til at skrive på en tavle i folkeskolen. Jeg bliver det rene støv. Hvor det godt lavet. Man kan puste på det. Nej, det må jeg fandme ikke have i min bedste levetid. Du skal fandme ikke. Ja. Vi kan så se en stor støvbunke, som der ligger lige her ved siden af. Det er så, hvad hedder han egentlig? Nej, det er lige meget. Vi er så ved at være vores ende med programmet her. Fordi at det kan jo ikke tage hele dagen jo. 10 minutter er lang tid. Ikke engang 10 minutter, det er 9, 30, 33, 9, 34, 9, 35, 9, 36, ja. Du ved hvad jeg mener. Det kan jo ikke bare hele tiden. Ja, og jeg tror vi slutter af nu. Så vi ses næste gang i Mælkebøtten. Eller vi ses næste gang i Mælkebøttemarken, skal jeg hellere sige. Ses næste gang og glæder til næste afsnit. Godnat.